Men Nikolaj, han skal til SM, ikke? Jeg er nødt til at lige låne en kamera, så jeg kan redigere det der bagefter. Kom så. Der er gået 20 sekunder. Stangen har ikke forladt rækket. Det er godt. Stop. Pas. Stop. Pas. Kom nu. Sidste. Godt med luft. Stop. Pas. Det er godt. Ja, ja.